Jeg hedder Ulrik Kyvsgaard, og jeg har været med i IKS siden det startede 1. februar 2011. En af årsagen til, at vi lavede det her, var, at vi gerne ville have samlet vores 4 lagre til et lager. For at opnå de synergier, der ligger i, at vi bedre kan allokere rundt på medarbejderne nu, fra det ene lager til det andet, var svært tidligere, hvor nu går det under et tag. Og det giver nogle åbenlyse synergier, som vi helt klart drager nytte af i hverdagen, plus at medarbejderne også har fået et bedre fællesskab ved, at de går under et og samme tag. I forbindelse med det her tog vi fat i Toyota for at få en reolløsning, men også fordi Toyota også skulle byde ind på opgaven med nyt maskinel herunder diverse plukketrucks, så det har ført til, at vi der har fået en optimeret løsning, der fungerer virkelig godt i hverdagen. Det har helt klart givet nogle tidsoptimeringer, at vi har noget maskinel i dag, som fungerer væsentligt bedre i forhold til den type pluk, vi håndterer dagligt på lageret. Og i forbindelse med opbygningen af reolerne har det bare været et godt sammenspil, som har været styret af Toyota hele vejen igennem. Vi kan kun sige, at vi har været meget glade for samarbejdet med Toyota, og vil klart anbefale andre også at søge løsning med Toyota, som både har stået for projektering med opbygning af reoler, samtidig også har stået for løsningen med, hvilke type trucks vi skal bruge. Og i dag kører vi så også en serviceløsning med Toyota, og det fungerer absolut til vores tilfredshed.